Jeg hedder Mads Palsvig, og jeg har været investmentbanker, som det hedder, i rigtig, rigtig mange år. Blandt andet udover først i Danmark selvfølgelig, men bagefter i London og Hongkong, hvor jeg har arbejdet med at handle europæiske og amerikanske statsobligationer. Og jeg er trader, det vil sige en trader, hvad er en trader? En trader er en mand, som køber og sælger værdipapirer. Hvis du tjener penge, har du et job. Hvis du tager penge, bliver du fyret. Morgan Stanley er en af de største investmentbanker i verden. Jeg havde allerede tjent mit budget på året, og jeg var til middag på Lanesborough Hotel i London med omkring 12-14 traders og nogle lidt flere akademikere. Og vi snakkede om verdenspolitik, og jeg har altid været ekstremt interesseret i historie og økonomisk politik. Og jeg stillede ret mange nærgående spørgsmål til den middag. I hvert fald blev jeg fyret en måned senere hos Morgan Stanley, hvor jeg arbejdede. Jeg har så senere fundet ud af, hvordan det hele hænger sammen. Der fandt jeg ud af for under et år siden, at jeg ikke vidste, hvordan penge blev lavet. Det er meget, meget få mennesker, der ved, hvad der reelt foregår. Og jeg vidste det ikke. Det er under et år siden, jeg fandt ud af det. Privatejede centralbanker. Federal Reserve, som er den største og mest betydningsfulde centralbank, er privatejet. Det er alle de andre centralbanker også. Danmarks Nationalbank er ikke Danmarks. Det er en selvejende institution, styret af udlandet også. Så det hele hænger sammen, og det hele er privatejet. Og tænk på, at jeg har været investmentbanker i 30 år. Jeg har HD finansiering, og jeg kan jur. Og det kan godt være, at jeg ikke er den skarpeste trader i verden, men jeg er i hvert fald nok en af de mest nysgerrige. Og jeg har ikke engang opdaget det for et år siden. Det er jo en stor ting for befolkningen at gå op for. Det var i hvert fald et chok for mig. Altså, da det gik op for mig for under et år siden, hvordan pengesystemet hang sammen, jeg vågnede op hver morgen og måtte se det igen. Det kan ikke være rigtigt, det er sådan. Det kan ikke være rigtigt. Men det er det desværre. Det er rigtig, rigtig mange penge, vi bliver snydt for. Rigtig, rigtig mange penge. Så skal det bare stoppes.